der sker der? Han greb ben! Han bed mig i øret! Han grinede. Han grinede, da jeg sagde, jeg havde fundet lampen. Det er hans lampe, Jens. Du er en skide morder, er du! Slip mig for helvede! Slip mig! Rundgjæl! Slip mig! Hvad pågår der? Ha? Han angreb mig. Rolig nu. Vis den lampen, Jens. Hvad er det for en lampe, du taler om, Peder? Olielampen, Signe. Jeg fandt en over på Mosegården. Er det sandt? Jeg aner ikke, hvad han snakker om. Peder er ikke helt sig selv. Måske er han begyndt at forestille sig ting. Han kan ikke få kvar her, Tøjtøj. Hvad der sker? Kom nu. Jens. Kom nu ud med dig! Mor! Er du bare ligeglad? Nu hvor du har alt, hvad du vil have! Skam dig! Sig det! Har du tænkt over tilbuddet, Jens? Ja, tak. Men svaret er det samme. Du er ingen affærdsmand. Hvad bare? Han siger, du ikke er forretningsmand. Smager på kaffet? Ja. Mm. Det er sukker i. Det smager godt, ikke? Jo. Sukkerbeta. Weissgold, säger tyskarna. Du levde goda tider, Jens. Kornpriserna har varit bra, men du förstår att amerikanerna de seglar mer och mer här över. Priserna kommer att falla, många bönder kommer att gå under. Den knoll här är framtiden. Socker och råa är framtiden. Ja, så kan jag bara sätta några råa, så blir jag också rik. Så mange mænd får du vist aldrig ko, Jens. Det klogeste, du kan gøre, er at tage imod Gustavs tilbud. Han kan godt få jorden. Han skal bare tage det hele. Hvad mener du? Han skal tage det alt sammen. Gården, al jorden, køerne, stalddrengen, kalen, mig på aftægt og min datter til ægte. Du vil, at jeg skal gifte mig med din datter? Hun er enearving. Hun har passet gården de sidste 2 år. Han finder ikke en bedre husbestyrerinde. Du er jo forretningsmand.